Louis. Hej. Og velkommen til Star Wars. Jo tak. Hvad fuck sker der? Ja, det er jo godt spørgsmål. Der er Star Wars. Ja. Wow. Når man ready up. Ja. Er det min telefon, der ringer? Det er voldsomt. Ja, det bliver du træt af i længden. Så er det sagt. Okay, hvis min telefon kunne være med at ringe, fordi du har ringet på Discord, det kunne være super. Jeg bare hører en eller anden. Så er den dobbelt nu? Ellers kan du bare lige lægge på og ringe op igen på computeren. Hvad fanden er det, der ringer? Det er min iPad. What? Det er 2 sekunder. Ringer bare alle steder nu, for det er ikke nok bare på computeren. Det er alle steder. Jeg vil meget gerne have fat i det. Ja, åbenbart. Jeg kom ikke ind overhovedet. Jeg har Epic Games åben hele dagen. Den gang jeg skulle tage ind. Så det måtte jeg sgu ikke. Vi lader begge to lort, kan jeg sige. Ja. Men jeg har fået en gave. Og jeg plejer at være heldig med de gaver her. Det var ikke i dag. Ja, så smider du bare kutten, mand. Ja, der er lysvær her. Jeg prøver det. Der er også nogle fisk her i. Ja, okay. Ja, det er rigtigt. Tag lysvær og smider dem med. Okay, vi skader mere på dem her, jo. Ja, der skader en god chat. Det var lidt hurtigere. Hvordan der? Så kan du tage en flubber. Nej, vil du efter nogen, eller bliver du snakket? Nej, der er nogen omkring Respawn-vanen. Ja. Oh, jo. Stil dig skyd. Ja, stil dig derop. Så skyd ned på dem der. Ja. Ram 100. Er han død. Get fucked! Den kan ikke skyde så langt, den her følger. Nej, han fik ikke respawner. Jeg prøver måske at no-scope ham, men Og jeg skulle lige sige, han gjorde ondt på dig. Ja, jeg skulle måske bare... Ja, jeg prøvede lige. Au. Han har 1 HP. Han er en trap bag dig. Der var langt ned, var der ikke? Jo, lige lidt. Jeg er død her. Det er han også. Tror jeg ved ikke, om han er frem. Jo, nej, han vinder masser af liv. Han har en lysvær. Han er hvid. Nice. Han har også en lysvær. Skide dårligt med de lysvær, de her. Ja, det er ikke lige det bedste med dem. Det er fint. Det er faktisk helt og aldeles fint. Overspiser måske dig også der. Nej, jeg er fint. Jeg skal lige få det hele der. Nå, hvor er det for mig? Jeg ved ikke, hvor han er. Han er nede med mig. Jeg må jamen forvirret det. Der er et blok. Fik helt. Han er trappet, hva'? Nej. Han er trappet. Okay, nu er problemet bare, nu skal jeg finde ham i airdrop. Han må trappe mig. Han skaldede mig. Okay, han skaldede mig ham her. What the fuck? En er skaldet. Oh my god, den ene har 1 HP, ham er masser af skjold. Men han bruger en healer. Ah, oh, fuck. Oh, hvad fanden sker der? Go, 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 go. Væk til at bygge. Nej. Hvad? Ja, det er en bug, den laver. Det er derfor, du har tid til at bygge. Den kan godt lige samle folk op i stedet for at riste. What? Så jeg er smidt i liv nu, det er fint. Jamen, det var planlagt. Fucking kidding. Nu er selvfølgelig ærgerligt, at jeg ikke kunne blive vestet, kan man sige. Han er 75 ud. Tjum! Nå jo, lysvær! Oh fuck! Den havde ikke sat. Det havde jeg heller ikke. Jeg havde heller ikke hørt det. Oh. Nu må det stoppe det her. Det er fordi du sat, har ikke sat den til at samle op på samme... Det er fordi du sat den til at samle op på samme knap som Riz. Det skal du lige ændre. Den har jeg på C. Har du ikke på 2 slag? Nej. Så prøv igen. What the fuck? Det er selvfølgelig... Ja, det hører du også. Jeg kan bygge lige sådan her. Kan give ham bomben? Au! En her. Jeg kan ikke stoppe i motion. Når man først er i gang med det der, så kan man ikke stoppe. Nej. Jeg forstår godt, at han gik ind i trappen, men han blev ikke ramt af den. Jeg ved ikke, hvordan han gjorde det.
Det er uheldigt. Ej, det var også uheldigt, sådan at vi skulle bruge langt til at gå race. At den bare buggede så meget. Den plejer bare at gøre det en gang, sådan der. Og C og E, det er jo ikke sådan... Han gik ind i slappen! Han lavede den ikke sammen med mig. Men nej, det er rigtigt. Jeg ved ikke lige. I don't know what's happening. Det skal jeg også gå. Vi døde til nogen i går, ikke? På vores side igen. Ej, jeg kan ikke lide mere! Jeg skulle til at forklare, om det er skidt. Bare med remote nu. Du ser min trap den der. Og nu har du skudt for mig også. Jeg er på sniper. Fucking hell! Han har gjort. Okay, han er bare... Han ser ikke mig her, vel? Ej, nej. Åh, oh, nej. Han er low. Han er... Ja. Jeg ramte ham 21 igen. Jeg vil bare sidde... Jeg mangler 3 sekunder på min medkit. Jeg sad bag det her hjørne. Og han kom, bare, han kom bare gående sådan her moonwalken den her vej. For at skyde dig. Kom, kunne vi tage båden, så vi kan komme ind i zonen. Og det er svært at ramme dem af i hver. Nå, ja, okay. Kom op. Oh, der er nogen her! Der er der også. Hvad er det her for noget? Jeg ved det ikke. Hvorfor er det så svært at ramme den båd? Ja. Ej, vi tager en sniper. Åh, oh, de blev sgu dø i nat. What? Åh, oh, prøv at se den! Den lavede ringen! De blev sgu dø i nat. Gør nu væk, han hardpicker med en sniper. Jeg har ved en. Nice. Hvad laver alle de her idioter i båden? Jeg ved det ikke. Det er den nye strat nu. Jeg hænger han laser ham, der sidder derovre. Han har 1 HP. Han er ikke skudt på nu. Han har 1 HP. Jeg er i en båd, kønne. Jeg er 20 minder. Nice. Hvorfor? Jeg kommer over til dig. Jeg har minis. Jeg har headshot. Han har headshot ham deroppe. Han kommer op. Jeg har lagt minis her. Bare fald ned, fald ned. Han ryger nu. Han faldt ned. Gør også. Oh shit, jeg blev skudt et andet sted fra. What the fuck? Okay, han tog også lidt svært frem. Følger han? Oh my. Hvorfor kommer der han har 4 HP, ham der nakkede mig. Oh my god. Jeg fik et achievement for at blive elimineret af en trap. Skide godt. Hvorfor det er et achievement? Jeg ved ikke, der kom mange nye bange, de er random. Jeg fik en på at tage skade i stormen. Oh my god. Der var så mange. Jeg skadede en ned til 10 HP. Jeg skadede ham der til 4 HP. Oh my god. Det... Jamen, jeg ved ikke hvorfor. Altså... Jeg løber bare i båd. Ja. Yeah. Oh my god. For du skal bare nakke en til starten med, fordi så kommer der en ny stage. Den kan du tage i samme game. Okay, der er også lidt mange. Ja, der er super mange. Hvor mange liv har de der? De har en god chat. Okay, er du. Det er det selvfølgelig, men en god ting, de knocker ikke en. Eller det første er ikke en, når man er knocked. Ja, men de ramte mig før alligevel også, selvom jeg havde den her fremme. Nå, det er der så mange af, prøver. Okay. Jeg kunne ikke svømme åbenbart op på det. Nej, det er... okay, det gik ikke så godt. Okay, men du knockede en med et lysvækker, ikke? Jo. Ja, så du fik klaret den der første stage. Nej, det så du ikke gjorde det. Spækkede ikke dem der. Jeg spækkede nogen, der var ved en trap. Ja, præcis. Så. Jeg så ikke, hvad der skete. Nå, han kom der ind, og en af nakkede den. Så lige der han er skudt, så løb han bare ind i den trappen. Det skete så mange gange, at man sidder og spækker folk, der dør i traps. Det er jeg ikke for. Hvor er der et hold? Der er måske et hold. Der er 2, der lander her. What the heck? Okay, jeg lander herude så. Ja, god det. Det er der også en anden, der gør det, ikke? Han er næsten død, inden han kommer ned, mand. Nede i kælderen? Er det bare det... Ja, der tror jeg ikke, der skal noget. Der shower så alt muligt, mand. Hvad er det for en... Wait! Der er fest her! Jeg kommer op og fester her. Er der nogen, der danser der? Ja. Men hvad? DJ! Oopsie. Ej, nu er fedt. Over him. Han havde det bare lige så skægt. Det er kedeligt, at han har stået der. Han landte bare fik noget våben, tænker han bare, nå, okay. Lad mig hoppe derned. Han SMG'er mig. Simpelthen. Du har en SMG. Ja, det ved jeg godt. Du har ikke en SMG. Det ved jeg ikke. Nej, det er da meget sjovt med en burst.
Jeg smadrer alle. Wow. Okay, så lukker du mig ud af og lukker du mig ud. Wow. Så lukker du mig ud af min egen gave. Jeg tænker, vi skulle ind i den sammen, og så... Det var jo meget uheldigt sted, du stod der. Ja, det var det altså. En af dem er hvid. Han er ramt meget hvid. Han er meget død. En død her. Nå. Wow. Han prøvede at trappe mig. Det gik mindre godt. EZ. Bro. Oh, jeg skulle have fundet mig en shotgun måske. Noget andet. Jeg plejer ikke at være et hus her i Fancy. Nej, det... Jeg har aldrig været der. Nej, okay. Åh, han er inde i min boks nu. Fucking hell. Han yeetede mig! Jeg har ikke en væg. Oh my god. Og han har så for mig, så jeg kan få ham op. Han kan finde ham. Han er død, fordi han samler op. Det er altså åndssvagt, fuck. Ej, det er åndssvagt, dem der sidder på det fucking bjerg. Det er dem, der får zonen. Ja. Så kommer der to af de... Det sker kun for sådan ens modstander, det sker ikke for ens. Nej, og de har begge to, de der... Altså, de her snowball launchers. Dem der kom mod os. Ja, jeg synes også, det var mærkeligt, at de havde så mange. Ja, de havde en begge to. En SMG, jeg har brugt selv. Jeg gider ikke tilbage. Det er et problem, når man bliver doven i et videospil. Ja, lidt. Ja, det er frisk. Ja. Han ramte 100. Åh! Oh! Rønne mig luft. Ja. Nice. Get John. Get John. Jo, det kunne være smukt, hvis det var et headshot. Hold lige her. Jeg går det bare en. Det er bare en folk. Hvor den anden folk så? Han er derovre. Nice. Det er absolut fuldgået det. Han er gået opad. Han er virkelig god. Oj. Pain nok. Tak, jeg spiste lige en first place, kan du trappe? Død. Nice. Der fik de lige smag på, jeg er irriterende. Ja, nej, han er ramt. Oh my god, sætter en APG ind der, selvfølgelig gør han det. Den har jeg ikke lige... Oh, nice. Okay, ja, så han havde en APG. Og der var lilla, okay, det er derfor den gør lidt ondt. Okay. Kan jeg få de der... Okay, der er tre. Kan jeg få de der, hvad hedder det, APG skud? My turn to be annoying. Skud i zonen rykker så. Var det dig, der skød den? Ja. Okay, godt nok. Godt løb sikkert. Nå, vi fik det loot her. Ja, der er masser af tre her. Nice. Og en lige her ved siden af mig. Lige for mig nu. Ja, der er også en med mig. Det er ham. Nej, jeg tog mig. Den ene nok. Den anden kan man ikke ramme. Han er skaldet. Det er jo latterligt det der. Ja, han er skaldet. Husk, den vis. Jeg holder high. Jeg tror, der er nogen lige over os. En lige her. Der er en tilbage. Ja, high. Ja, jeg bruger lige en bandygun hurtigt. Og det er dig, okay. Går ham. Nej, jeg ved ikke, hvor han er han. Sidder han der? Han sidder der, jeg har fundet ham. Er han nede? Han er lige der i den boks der. Han bygger lidt ud af. Altså, jeg har lyst til at gøre hovedet på med et lysvær, men det er måske stående. Han spikede. Hvad er der? Der var han lige uheldigt. Kom ned til mig, grønneren! Som, du er ikke der. Hvor er du henne? Hvor er du henne? Og du er længere. Okay, jeg gik for langt ned. Nu er det mig, der er ultimative lowground. Kom ned til dig! Jeg kan kun kigge op. Jeg føler mig som en omvendt gris. God sammenligning. Rigtig god sammenligning. Fordi de ikke kan kigge op, jo. Jamen jeg ved, jeg forstår den godt. Jeg siger bare, det er en rigtig god sammenligning alligevel. Jeg lander ved huset. Jeg lander to hold op. En, der har 10 oppe. Okay! Fuck are you? Der kommer to på mig. En nok. Han har en SMG, en anden. De healer mig noget. Nice. Okay. Det er ham den anden der er low. Nej! Jesus!
Eldans, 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 det må du godt. Tak. Han er nede. Oh, han er der! Fucking hell! One more time. Skide godt. Don't mind me, I'm just a snowman. Jeg minier lige hurtigt. Ja. Han er skaldet, han er meget low, han er død. Nice. That worked. Tror jeg, de er glade for det der. Jeg har så ramt mig selv. Det tror jeg også, de er glade for. Han er skaldet bananen. Skaldet banan. Skaldet banan. Skaldet banan. Jeg minier lige hurtigt. Ja. Bøster. Han er ramt på 60 skjold. Han er ramt på 99 skjold. Det er meget skjold. Ja, det er det. Han er også pisse irriterende. Han er næsten lige så irriterende som mig. Ja. Han er død. Men ikke så irriterende så. Han er faktisk okay. Hvor fanden er han her med? Jeg satte en trap her. Skal er han her nu? Fuck, er han henne? Nej, det er det her. Han er herinde. Der er to mand. Fuck! Mate, jeg skyder dig bare ned på. Lad nu være. Lad nu være, ikke? Lad nu være, mate. Hvor mange mats har du? Fordi jeg bliver ved med at skyde dig ned. Det skal ikke være det, der kommer. Mate. Lad nu være, mate. Han er nødt. Jeg vil ikke lige være... Det er ikke måden at håndtere den der på. Nej, det er ikke. Det er altså det er ikke faktisk, bare... Det er faktisk det præcis modsatte, du skal gøre. Ja. Du skal... Ja. Sid og gemme dig. Ja, det er dumt. Det føles som et sted, der burde være et bål, men der er ikke et bål. Det er jo der. Lige der, hvor du er. Nå jo, hvor har du så ikke brugt det? Og der er også et lysvær her til dig. Nå, jeg har ikke lige lagt mærke til bålet. Eller, jeg vidste godt, jeg ikke glemt, at jeg mister HP. What? Hvad så? You say to me little yeah. Shit? Jamen, jeg havde lige glemt det. Nu tager jeg det lige af. Dagen, du har tabt den. Eldans, eldans, eldans. Jamen, jeg har den ikke lige equipped. Kenneth, let's go for my gun. Ja, det er også fint. God gamle teabag. Okay, de døde dem der. Vi ses. Vi ses. Hvordan gik det? En arm, 30 skjold. En nok. Nice. Han er skaldet. Er det sjovt det her, eller hvad? Det er skihammerne griner. Stor Eldan! Wow. Det er sådan et tidspunkt, man bliver sniped på. Det kunne faktisk have været ret på. Og sådan en blå tag her nu. Har I bare taget det grimme lysvær? Oh my god. Der var kun et lysvær, ikke? Hvor er jeg? Hov! Hvad fanden? Men så må det andet ligge et eller andet sted. Ej, okay, det var super toxic, at jeg kaster 6 nades og fyrer 6 af de der sted. Ja, og så eldanser. Og så eldanser. Men, altså, det er jo en del af charmen, ikke? Det er jo Fortnite, når det er bedst. Det er rigtigt. Men at kaste 6 nades for derefter at begynde at, eller at skyde de der, og så begynde at kaste 6 nades, det er jo ikke i orden. Nej. Det ved jeg også godt. Men det er jo også sket for os. Så... Det er jo Fortnite, der beslutter, at man gerne må have det i sit ende. Ja, det er det. Så gør jeg det jo. Hvad fuck er det? Nå, det er svært. Det larmer fucker meget, det der. Er det det røde? Ja. Det larmer seriøst mere end de andre. Ja, men vi skal lige have fundet de andre, så kan jeg skifte. Ja, vi banner lige det der. Vi banner lyset det røde svært. Åh, shit. Oh, det havde jeg sgu da fuldstændig glemt derfra. Men gør den damage på dem? Jeg ved det ikke. Kan de give... Nej, de kan godt komme ind. Der får jeg lige... Jeg har ikke alene med et lysvær til din challenge. Okay, du skal have to mere. Jeg tager dem med to til din challenge. Jeg offrer mig nu. Jeg gør det også. Det er veldig nice. Neat. Det er ikke venstre køle. Ah, men jeg kan jo ikke kontrollere de der boost, kan man sige. Nå, så op her. Altså, nogen vil mene, vi ikke er kommet længere væk fra. Hold kæft. Jeg kan ikke ramme. Jeg kan ikke ramme. Og kalkuleret. Oh fuck. Kalkulere. Boost. Ej, det er ikke nemt. Det der boost, der fuckede os mere. okay. Hvad var det der? Jeg ved, spørg båden. Det er
Jeg ved ikke. Spørg dig selv. Jeg ligner hele tiden den der grøn på grund af mit sværd. Nej, det er jo lort. Nå. Der er en XP coin. Jamen, det er sådan, jeg går efter. Der er folk. Jeg builder. Jeg har lige brugt alle de mats, vi lige har farmet. Det gør jeg. Du oh, shit. Okay, jeg er svaret. Jeg er okay. This is our island. Ja, ram lige. Oj. Jeg hopper af her. Oh shit. Er bandager her? Nå, du hopper af det. Okay, ja. Fair nok. Det. Og for, okay. Ja, okay, det, ja, de rammer mig igen, min bills. Det er dejligt. Åh, oh, ja, ja, okay. Ja, det er jo sjovt. Det er jo rigtig sjovt. Jeg tror ikke, at du er ude for stormen, var det? Vil du? Nej, måske. De ser mig ikke. De har ikke set mig. Nej, de har ikke set dig. Ej, nej. Noget siger mig, at de har set mig. Ej, nej, så jeg tror, så det. Det har de kørt derop. Ej. Jeg var en snemand. Jeg var en snemand. Jeg løber bare lige ind i huset her. Det er for boss. Ja, det er inden for huset, men jeg bliver bare siddende som en snemand. Okay, så er det. Så åbner lige op her. Kram 50. En skaldet, han har 1 HP. Det er en nok. Giv mig din match. Han lå ham her. Nice. Den ene trapper. Stod den ene her. Nice. Det var ikke, de var... Åh, de var lige. Åbenbart. Åh, jeg var lige ved at sætte den trapper. Nej, han var pumpet mig. Oh my god, det var flækket. Ej, det er uheldigt. Jeg tænker, at de har nok mere healing, end vi havde til at skulle vente der. Ja. Ej, det er uheldigt. Vi havde i hvert fald været meget presset i. Ja, det har vi. Kompinerer, vi kommer til langt fra dag.